Hej derude. I dag der er det cirka lidt over en uge siden. Det er torsdag i dag, og jeg fik lavet min hudbehandling her i sidste tirsdags. Så det er en uge siden. Lidt over en uge siden. Og sårene er heldigvis faldet af. Jeg ser lidt bumpet ud, fordi jeg er lige vågnet. Klokken den er lidt over, når den er 8:30. Men som I kan se her, nu er sårene endelig faldet af. Det skal lige siges, at jeg er lidt rød nogle steder. Jeg er stadig i gang med at hele. Det er så bare noget kinderød, jeg lige prøvede at smøre ud. Fordi efter jeg har fået den her, så er jeg blevet super bleg i ansigtet. Så jeg bliver nødt til lige at dække lidt, så jeg ikke bare ligner en eller anden idiot. Men jeg har fået lidt udbrud rundt omkring. Som I kan se her, har jeg fået en bums, fordi det også kan gå ind og provokere, hvis der har ligget noget dybere og ventet på ligesom at komme op til overfladen. Men I kan se, hvor rød jeg er i forhold til min hals. Men her der er den stadig også i gang med at hele, og der sidder lige lidt hud her. Men prøv at se, hvor pænt det er blevet. Nu skal jeg bare lige vente til bumserne og de røde mærker her. De er væk. Men min hud den er blevet meget mere jævn. Måske det godt kan være, at jeg skal have en til behandling. Men jeg skal lige vente en uges tid. Altså, ikke med at få en ny behandling, men lige før. Jeg tror faktisk, der går nogle uger og nogle måneder, før man kan se det endelige resultat. Synes jeg faktisk, jeg mindes hende, der lægen sagde. Fordi som I kan se her, så er det stadig i gang med at hele, og her er der også lidt sår. Men nu kan jeg gå på gaden, uden at ligne en idiot. Men nu er det selvfølgelig bare lige det skide irriterende, de der bumser, der kommer rundt omkring, sådan lige når man bare sådan krater. Men sådan er det. Det sagde de også til mig, at jeg nok ville få nogle udbrud løbende. Men sådan her ser jeg ud, og jeg synes, det er pænt. Jeg er glad for resultatet so far. Skal jeg bare lige vente til, at det røde det går væk. Så ja. Yeah.